Min oplevelse det er, at vi får en gruppe forældre ned, som er meget interesserede i at finde ud af, hvordan de kan takle nogle situationer anderledes derhjemme. Og de starter med at være sådan lidt nervøse. Og så allerede i løbet af anden eller tredje gang, vi er dernede, så snakker vi på kryds og tværs. Og så finder de faktisk ud af, at det er ret små ting, de skal rykke på for at få en bedre, nemmere hverdag med deres børn. Det har meget været det der med, det er utroligt, at det egentlig er så lidt, vi skal ændre på, og så går det hele meget anderledes. Og nogle gange, fra gang til gang, så siger de måske, vi kan ikke rigtig helt komme, vi kan ikke helt finde ud af, hvad det er, vi har gjort, men det er bare helt anderledes. Konfliktniveauet, det er helt anderledes. Eller det går meget bedre omkring mødebordet, eller vi har ikke de der nedsmeltninger hos vores børn, når de kommer hjem fra dagtilbud. Ja, så det, der sker noget faktisk for dem alle sammen i mere eller mindre grad. Jamen, jeg tror, de kommer til at slappe lidt mere af i forældrerollen, bliver mere tilbagelænet, og vi er meget omkring alt det med skyldfølelse og om, at man ikke er god nok. Så jeg oplever, de lidt mere tilbagelænet som forældre og finder ud af, at det er faktisk okay at trække vejret dybt ned i maven og bare være sammen med sine børn. Og det gør det simpelthen nemmere for dem, og der er færre konflikter.